gør alle sammen det, der giver allermest mening i situationen. Vi mennesker, vi har en tendens til at komme til at gøre det, der giver mening. Det er jo en rigtig god ting, for det, der giver mening, plejer at være det bedste at gøre. Men det betyder også, at hvis nogle mennesker gør noget, du måske ikke synes var særlig smart, så kan det være en meget god idé at finde ud af, hvorfor gav det mening. Og hvis du kan finde ud af, hvorfor det giver mening, så kan du finde ud af, hvordan kan jeg så lade noget andet give mening i stedet for. Så det er sådan en måde at undersøge ting på. I praksis i hverdagen som forældre eller som lærer, så handler det jo mere om, at børnene gør ikke det, der ikke giver mening. Og det betyder, at hvis du vil have dem til at gøre noget, de synes er fuldstændig meningsløst, ja, så bliver de ikke særlig motiveret. Men det er jo ikke noget, fordi der er noget galt med deres motivation. Det er fordi, det er en meningsløs opgave i deres måde at tænke på. Og så bliver man nogle gange nødt til at finde ud af, hvordan får vi så den her adfærd til at give mening. Man kan se på det ud fra vores eget liv også. Altså, jeg synes, det er meningsfuldt at køre 30 på en vej, hvor der er nogle buler og nogle træer i vejen. Jeg synes, det er enormt meningsløst at ligge og køre 30 på en motorvej, fordi der lige pludselig er et 30-skilt. Det er rigtig svært. Så det er faktisk ikke bare, fordi jeg tænker. Det er faktisk, fordi det er svært for mig at gøre det rigtige, hvis det opleves som noget, der ikke rigtig giver mening. Og så bliver vi også nødt til at tænke omkring børnene. Hvad er det lige, der gør, at det, jeg vil have ham til at gøre, ikke giver mening for ham? Kan vi så finde ud af, hvordan vi kan skabe en situation, hvor det giver mening, så får vi det nok til at fungere lidt bedre.